Hej guys, jeg har tænkt mig at lave en parodi på en af mine gamle videoer, for at få lavet så deprimeret, det er et godt spørgsmål. Jeg lyder som om jeg lige har fået kræft. Hej altså, jeg har lige det er sådan, det giver sådan den der video, hvor jeg var sådan, hej altså, jeg har bare lige været på hospitalet, og jeg har brækket mit ben, og nej, jeg forstod min tog. Jeg lød som om jeg var død. Anyway, det er lige meget, jeg ser dårligt. Jeg ser ikke særlig godt ud lige nu, det er lige meget, fordi jeg er alene i en campingvogn. Jeg bor her ikke alene, for jeg tror, jeg er. Nej, mine forældre, min søster og far var henne i en campingvogn hos min kunsiner. Jeg har til at lave en parodi på den der. Jeg er jo et telt, yay! Og jeg tænker mig at kalde videoen, jeg er i en campingvogn, yay, okay. Mit hår flytter, skal faktisk nå, men det er lige meget. Så jeg skal lave en parodi på det, og jeg skal være lige så dum at høre på sådan der. Okay, så her frem med min dør. Ja, det er min søsters seng. Her er min seng, er ikke bare slage. Okay, der er jo kulsort dernede. Hallo. 17 nu, agtigt. Se, det er min seng. Her har vi Skarmus liggende derhen, fordi han skal bare være her. Og her er vores dejlige bord. Ja. Det her har vi min fars seng, det er meget slæg, nu. Og så ser vi det her virkelig slægtoilet, som vi ikke bruger på nogen måde, fordi at hvad fanden er det der? Hvad er den der sorte plet? Hvad er det? Så er det maling. Nå, så har vi lige en bil eller noget. Ja, vi bruger ikke toilettet, fordi at så var min gider det gå væk? Anyway. Okay, nu skal jeg finde en eller anden engelsk tekst som i den der video, hvor jeg sådan ikke engang kan læse. Ja, den har den. Lige præcis. Det skal være sådan en rigtig grillexpirt alubakke aluminium bika. Nå, det kan jeg ikke læse. Jeg har overtaget det alligevel. Bredt størrelse storlæg. Jeg tror, det løber på størrelse der. Her har vi et vindue. Vi har faktisk et vindue her, hvor det ikke har. Jeg tror, var der ikke et vindue, der var sådan dækket i de der. Det her. Der er en puder, og jeg tror, der er uler på den puder. What? Jeg aktiverer også håndvasken. Hashtag weird. En gang.